I vores projekt arbejder vi med social bæredygtighed i tæt samarbejde med Centerbørnehaven, som er en specialinstitution for børn med cerebral parese og andre beslægtede nervesygdomme. Gennem et co-design-forløb har vi undersøgt, hvordan vi kan forbedre udviklingen af børnenes selvhjulpenhed. Med udgangspunkt i hånddukker og historiekort har vi søgt at bringe motiverende og fantasifuldt rollespilsleg ind i den ergoterapeutiske kvalitetstræning. Vi hedder Valdemar, Elias og Cathrine, og vi læser bæredygtigt design på Aalborg Universitet i København.